Hej og velkommen til. Jeg hedder Tenna og arbejder med product management hos Jelfin. Det betyder, at jeg bruger min tid på at arbejde med vores mange spændende produkter, og det er jeg rigtig glad for. Vi har skabt det her univers for, at man nemt, hurtigt og effektivt kan finde de informationer omkring vores produkter, som man har behov for. Her hos Jelfin laver vi døre og dørløsninger. Vi arbejder overordnet med fire kategorier inden for døre. Vi arbejder med indvendige døre, yderdøre, stålløsninger, og så har vi et område, som vi selv kalder high performance. Det er døre og karme, som kan lidt ud over det sædvanlige. Så hos os så kan man finde døre til et hvert behov, hvad enten man skal have en dør hjem til sig selv, som skal passe ind i den stil og indretning, man har derhjemme, eller man måske er ved at bygge en ny skole, hospital eller hotel, hvor det er vigtigt, at dørenes design spiller ind med den arkitektur, man har tænkt for resten af bygningen. Det kan også være, at man har specielle krav til brand eller lyd eller hygiejne, eller det kunne da være et krav omkring bæredygtighed. Så velkommen til og rigtig god fornøjelse.